Goddag, kære MCM20-seere. Jeg har dummet mig. Kender jeg godt det der med, at man glemmer at tage backup lige umiddelbart? På den her disk, der var bakkeåbning 2014 på. Troede jeg. Og så skulle vi optage noget i går. Og der brugte vi så alle vores SD-kort til at optage på. Og der skete der simpelthen det, at vi selvfølgelig formaterer kortene for at optage noget nyt. Og så havde jeg glemt at kopiere tingene herover lige umiddelbart. Så nu har vi ikke noget bakkeåbning overhovedet. Så jeg ved bare ikke lige, hvordan Søren, jeg skal få fortalt det til de andre, fordi at jeg er til jer, fordi at det er jo, altså der var jo, hvad var der, 5-8.000 mennesker, der åbnede bakken, så der er rimelig mange, der bliver skuffet, hvis der ikke kommer noget video. Og det gør der så ikke. Så ja, I får den her video som undskyldning i stedet, og lad det være en lærestreg til, at man skal huske at tage backup. Nej, april snart selvfølgelig. Jeg er i fuld gang med at klippe bakkeåbningen. Vi kan se her, at ja, der er masser af materiale. Vi laver en masse sjovt i år, hvor vi er live igennem, både fra bakken og fra Nørrebrogade. Og vi snakker med en masse mennesker og børn. Og ja, så ser vi også, hvad der sker, når det hele det starter. Og så skal vi selvfølgelig også helt op på bakken og finde ud af, hvad det er, der egentlig sker, når folk de kommer derop. Så ja, det bliver rigtig spændende. Så glædelig 1. april.